Jeg skal lige have et førbillede. Jeg starter. Gider du? Tillykke med fødselsdagen. Giv mig hit. Vi har da ikke brugt det alt sammen. Der er der mere. Jeg skal op og arbejde videre. Jeg anbefaler, at du går i et koldt bad. Nej. Det er sådan, at man arbejder videre sådan noget. Det er mange år siden Peter han blev 30. Hvad får man, når man bliver 50? Smeltet hjerner. Tillykke med det, Claus. Jo, tak. Jeg tror, vi har et lille plaster på såret også. Det skal vi gøre med resten. Griner, halvdelen af det har du det ovenpå, eller? Ja. Der ligger det mere optaget op på kontoret. Mere peber. Nej, ikke mere peber. Det var godt nok dejligt. Ja, ikke også? Det er jeg glad for, I huskede. Jeg bare så holdt min kæft hele dagen. Tror du selv på, at den gik? Naiv mand, så ja. Kan du så komme op og arbejde videre på NSB? Inde havde gjort det for forskærm og bagskærm. Man skal ikke stå i en Nu har det pivet. Og slå til jer andre. Men det var ikke så længe. Skal vi sige på det? Nej. Ja, lad os gøre det. Bare lige ned i underbukserne med. Du har ikke engang fået et kilo endnu. Nej. Men min onkel, han har skrevet en sms, at han har 10 kilo til mig. Så. Jamen, så ved du, hvad der venter, når du ikke engang har fået et kilo endnu. Ja. Der havde han heller ikke fundet dem her. Der er kun 450 gram. Er det rigtigt? Så tror du ikke engang Ja, på de et sidder halvt oppe i kilo. næsen på mig det hele. Og de var ikke fyldt. Nå, Du var godt nok ikke, men du fik, og mig var ikke, du fik. Ej, jeg tror, jeg fik sådan en halv dåse. Har gjort det? Ja, vi har nogle gode billeder af dig det også. holder, så stopper jeg ned i bukserne. Jeg tror, der er nogen, der har været der. Nu får det så heldig, at jeg trods min nervøsitet, så har jeg en lille pose ude i... Jeg kan godt sige, at man skal ikke bøse og øjne, når man har blå fingre. De har lovet mig, at de køkken må komme ned og få en gang øjenskud, hvis det bliver ved. Kan man ikke få et bad i sådan noget? Peter, så kom der herhen. Tager du ikke? Nu går jeg ud i bilen og henter det reserve, det er også fornuftigt. Jo, det var lige